Selv du selv dem. Jingle-engle, der er din soldater. Nummer to, så bum-bum-bum. Til den overrask, som rister hele rigtig mægge. Prøv at komme om. Ja. Ja. Hej. Wow. Ja, det er en mikrofon. Mikrofon? Ja. Og jeg taler ikke grønlandsk. Undskyld. Det er lidt sjovt, bare sige sagt bedt. Det er lidt sjovt og godt på mig. Ja. Jeg taler dansk. Okay. Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Patrick. Hvad hedder du? Det var nok. Et flot navn. Hvad hedder du? Victoria. Victoria? Også et flot navn. Ja. Tak. Sæt dig ned. Sæt ned? Ej. Op igen. Op igen, ja. Undskyld. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hvad synes du, at jeg har blivet? Mig er 6 år. 6 år? Hvor gammel er du? Mig er 6 år. Og dig? 8 år. Så er du lige startet i skole, eller? Ja. Første klasse. Første klasse? Ja. Wow. Ja. Mig anden klasse. Anden klasse, ja. I siger, Her i Kangerlussuaq? Ja. Ja. Jeg er født i Danmark. I Danmark? Okay, ja. I Sisimiut? Ja. Jeg har aldrig været i Sisimiut, men jeg vil gerne. Sisimiut, jeg kunne godt tænke mig at se det. Kunne du godt lide Sisimiut? Ja. Hvad med Kangerlussuaq? Nej. Myg. Ah, myg. Min fødselsdag er maj 24. Maj 24. Min er maj 8. Kan du holde fanden i jer? Kan jeg ikke nu se fanden? Holde fanden i mig. Okay, ja. Yeah. Så det er snart. Ja. Det er snart. Der var du ude til dig. Yes. Ja. Mig i Danmark, jeg må gøre mig på. Der i Danmark. Danmark. Oslo til. Du skal til Danmark? Ja. Ja. Oslo til. Hotel i Misago Oslo. Og myg. Mange myg. Mig er Danmark Oslo til. Oslo hotel. Om 10 dage? Nej. Nå? Glæder du dig til? Har du været i Danmark før? Hvad? Har du været i Danmark før?
need to go to Denmark in a baby. Yeah. Yeah? A baby. Ah, okay. Yeah, yeah. Yeah. Jeg har lillebror. Lillebror, ja. Lillebror. Også en storebror, ja. Så du er den midterste? Ja. Nej, og min storsøster. Okay, ja. Lille hund. Lille hund. Lille hund. Lille hund. Jeg har en lillebror og en lille søster. Ja. Du er med dig. Bye. Bye. Hej. Det går da. Åh, se her. Bye. Dagus. Ja, YouTube, ja. I kunne se video. Kan jeg... YouTube. Ja. Jeg lægger det på YouTube, ja. Det gør jeg. Tak. Tak. Goeienak. Goeienak. Hurtigt. Ja. Ja. Du er dansk. Og du er grønlandsk. Ja. Ja. Det er godt. Hvad siger du? I morgen skal jeg op. Ja, i morgen? Ja. Det er kun fordi, jeg gerne vil vise på YouTube, hvordan Kangerlussuaq ser ud. Jeg forstår desværre ikke grønlandsk. Ja. Undskyld. Goeienak. Undskyld, ja. Takus. Oh. Nogen har tabt den? Nej, jeg lukker. Ja. Ja.
lukter. Krimi lukter. Kom, kom. Stop. Stop. Ja. Hej. Kom, kom. Kom og sig hej. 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 Der gus. Der gus. Røgernak. Røgernak. Ah, på hotellet. Ah, hotellet. Ja, ja. Hotellet. Hotellet, ja.